Alle zusammen, willkommen zu diesem Video. In diesem gebe ich ihm am Abend noch ein Litzbücher. Man. Das ist gut, geil, man. Das ist fucking fett. Das ist fett. Also ja, ich kann sehen Lüse in mich. Men det er ikke bare her rundt omkring, vi går i huset. Vi skal heroppe i skoven. I kan se det. Mm-hmm. Og så skal vi op og se. Og skal vi se, om vi kan finde min cykel op? Ja. Okay. Det siger vi. Ah, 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 Stine. Ah, ikke lige. Han har en nøfte. Og så? Det er den. Det er den hele tiden der. Nej! Klør! Okay, ej, det er klamt heroppe, men okay. Så pus! Du skal ikke kravle derop, så... Han kan ikke engang! Åh, oh, han er syg! Tak. Kom! Kom, Sofus! Sofus, derhen! Kom, Sofus! Og der er også glasgård herovre. Han tør ikke, mor! Sofus, kig her! Kom! Kan ja, godt. Nå, så kom. Jeg har set den cykel, den tog jeg lidt før. Men jeg er faktisk ikke så klam, som jeg kunne forestille mig hårdt. Og I kan ikke se det lys derhenne. Hvad? Jo, prøv at se til vis. Derovre. Det er faktisk meget pænt. Synes du? Prøv at se, hvis... Ej, jeg tror ikke, I kan se det. Nå, jeg cykler lige ned ad bakken, så din cykel den kommer ind. Ja, men du pas på alt brønden og alt det der. Jo, men... Det skulle ikke engang det her, det er halvdelen af videoen. Men I må fucking godt smide et subscribe eller et like. Er der hvilken en af bagbremsen? Det er normalt. Nå, okay, så ligesom på min. Ja. Hvorfor? Håber jeg det i hvert fald. Jeg håber, I vil give et like med det her. Fucking håber jeg. Men det lad være med at løbe højere. Det er bare pisse. Lad være, Huxi. Sofus ned. Ah, du tør jo ikke. Ned. Fuck, jeg vil. Okay. Nu er fik vi ned. Okay. Tobias, det er ikke... Det er ikke engang... Tobias, det er ikke slutningen på videoen. Man kan sgu se alle reflekserne. Okay, nu går vi op. Jo, jeg bliver her. Okay, jeg kommer lige med her. Ja, og nu... Nå, men nu er vi på vej op i skoven igen. Men det er sgu ikke for sjovt. Kom, Huxi! De gemmer os for Huxi, så mig og Tobias skal slå. Okay. Ja, helt vildt. Ej, jeg er altså gild. Ej, det var bare lige en prank. Det er godt. Hold så. Stop! Ja, det skal du have. Jeg er forværket. Fuck, det er forkert ved dig. Men ej, det er klamt hår. Ej, det er lidt klamt. Vi går forbi Marks hus. Hvem får Marks hus? Hva? Ej, hvor Rasmus? Ja, gør så. Og så kommer vi ned. Ned. Gå ned. Eller vi smadrer dig. Kommer I med? Ja, selvfølgelig. Vi er en efterlader. Det var fint. Hvad der gav med dine ben? Så gå ind til mor. Frækker du ben? Så gå ind til din mor. Gå ind til mor. Okay, nu går vi forbi her. Til her.
Det vil sige, hvis I kunne se det jo. Så hvis I synes, det var pisseklamt. Hvis I bare kunne se det, så kameraet ikke lige så godt lige nu. Hvis I kunne se det, så vil I se den her mur, den er ikke bare klam. Og så står der en øl. Og så er der en stol her. Hvad fanden var det der? Hvad for noget? Det var mig. Men ikke det der. Så der står en øl deroppe. Hvem fuck har drukket øl der? Nej. Ja, det er godt. Hvad er det? Det er batterier. Hvad tror du, de er mega farlige? De er farlige. Er de? Det er dem, du så sidste gang også. Se, det er herinde, han bor. Kan du huske? Det er klamt. Nej, han er der ikke. Ej, det er klamt at være derinde på dem. I kan kun lige se min fødder brunner af her i. Det var noget af det. Der. Kom. Okay, her står to forhåndmål. Et der. Stop, Tobias! Der er deres forhåndmål. Hvad er det, Sofie? Hvorfor ligger du nu på jorden? Jeg kan se, om du kan lægge sig. Det er sidste, vi lukker. Lige skuffet. Så har vi startet videoen igen, men... Men der er ikke noget hyggeligt herude. Vi kan bare gå ind. Men der er ikke noget hyggeligt herude. Nej. Men tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I vil give den en like, fordi hvis I liker, så vil det ikke ske noget. Ses.